Vi skal have audition nummer 2. Det var lidt mærkeligt sidst, men lad os prøve igen. Audition time! Jeg er dyrepasser, jeg har vinger på. Jeg elsker at gøre mange ting på samme tid. Bye bye, det var det. Jeg tror endelig, jeg har fundet ud af, hvad jeg skal bestille. Det skal være nudler. Nej, det var ikke det. Pesto med ketchup. Nej. Sushi. Nej. Jo, det var nudler. Nej. Ej, jeg gider ikke bruge 2 år på det igen. Jeg ved det. Det skal nok blive godt. Jeg får olie i håret og olie i øjnene. Jeg får olie på sokkerne og olie i næsen, når folk de kører med tanken. Ja, jeg ved godt, det var godt. Jeg skal lige bo her. Og den virker ikke. Vi vil lave en meget afslappende sang. Der var engang en pige, der elskede at lave ler. Det var en lidt skør audition, men vi ses i næste audition, og det er også den sidste audition, for så får vi at vide, hvem borgmesteren bliver.